De to venner, Morten Valentin Lundsbak og Jakob Storm, startede i 2007 sammen Amager Bryghus. Ideen med Amager Bryghus var at være et lokalt bryggeri, som ligesom kunne bygge videre på den lokalpatriotisme, der er på Amager, og levere noget godt øl. Lidt ligesom en tysk idé, hvor man kommer til et område og drikker det øl, der er i det område, tager videre til et andet område og drikker noget øl, der er i det område. Det var egentlig den sådan evolution, vi havde set i bryghuset. Begyndelsen var ikke nem. Kundegrundlaget på Amager var simpelthen ikke stort nok til at skabe en sund forretning. Da bryggeriet var knap 6 uger gammelt, vendte det. En af bryggeriets øl kom på listen over verdens 50 bedste øl, og så gik det pludselig stærkt. Det gør jo, at vi har en langt bedre risikoprofil i dag. For hvis der sker noget på ét marked, så har vi afsætning på mange markeder, og det gør, at der altid er en vis interesse for vores øl. Amager Bryghus er gået fra iværksætteri til at blive et rigtigt bryggeri. Og det har gjort, at vi skulle have et andet mindset i forhold til afsætning og opsætning og ansatte. Så vi var jo med til at lave en ny struktur for Amager Bryghus, hvor vi kommer fra et, hvad hedder det, interessentskab, og får det over i selskabsdrevet form, sådan så man bedre kan agere, blandt andet også på de internationale markeder, som Amager Bryghus jo allerede er ude på. Bryggeriets væksteventyr begyndte, da finanskrisen satte ind. Fornuftige investeringer, foretaget i samråd med Beierholm, holdt bryggeriets udvikling i gang. Jamen, vi har haft en lidt konservativ strategi med hensyn til investeringer. Vi må tjene pengene først, og så må vi investere dem. Og ikke investere os sådan helt vildt derudad. Det Morten og Jakob, de gjorde rigtigt, det var at sikre, at de hele tiden havde likviditet til at foretage de investeringer for at komme videre i deres vækststrategi. Morten og Jakob er drevet af at udvikle og få idéer til nye bryg. For at kunne koncentrere sig om det, har de brug for at få den rigtige økonomiske rådgivning og sparring. Søren har spillet en rigtig vigtig rolle i forhold til, hvor vi er i dag, med hensyn til timing og hensyn til velovervejet beslutninger. For som selvstændig og entreprenør og iværksætter, så driver utålmodigheden meget af værket. Min vigtigste rolle over for Morten og Jakob, det er at sørge for, at deres idéer og visioner bliver ført ud i livet. Og det kan godt være, at en gang imellem bliver man nødt til at trække lidt i bremsen, så at sikre investeringer og indtjeningen, den følger med til deres entreprenante idéer. 8 år efter Amager Bryghus satte den første humle over, brygger bryghuset i dag 25 forskellige øl og har 5 ansatte. Og der er selvfølgelig også lagt en plan, som skal sikre fortsat bæredygtig vækst. Vi har selvfølgelig lagt en strategiplan for, hvad der skal ske, men der er mange små delmål, og det næste delmål for Amager Bryghus er og erhverve sin egen matrikel, hvor vi kan udvikle vores produktion og bygge et bryggeri, som vi gerne vil have det. Og timing og kloghed, der hjælper Søren os, for vi er meget utålmodige. Den fremadrettede plan for Amager Bryghus, der har Morten og Jakob jo lavet en strategi om, at de på et tidspunkt meget gerne vil ud i egen ejendom. Og der har jeg jo allerede tænkt, hvordan skal strukturen være i relation til det. Og der er heller ingen tvivl om, at de vil styrke deres salg på eksportmarkedet.